Vidste du, at antallet af psykisk sårbare unge stiger for hvert år? 17% af folk over 18 føler sig sårbare. Der er derfor et stigende behov for et projekt som ung til ung. Hej, jeg hedder Rashad. Jeg hedder Cecilie. Jeg hedder Søren. Hej, jeg hedder Pernille og er 19 år gammel, og jeg har brugt ungtilung.com i et års tid nu. For 2 år siden, der fortalte min veninde mig om ungtilungs hjemmeside, hvor jeg så har fundet en masse gode blogs af andre unge, hvor jeg kan følge med i deres udfordringer, hvor jeg kan møde genkendelse. Og det gjorde jeg, fordi jeg var meget interesseret i, hvordan at andre havde det. Hos Ung til Ung fandt jeg ud af, at diagnoser ikke nødvendigvis er en dårlig ting, men at de er til for, at man kan få den rette hjælp. Jeg er blevet inspireret til at prøve nye ting og være mere åben over for andre mennesker. Efter at have fulgt med i andres blogge, så fik jeg så selv mod på at komme ind og være blogger og skrive om mine egne erfaringer og hjælpe og støtte andre unge. Jeg synes, det er godt, at hos Ung til Ung, der er det de unge selv, der er eksperterne. Ung til Ung er en online platform, som forebygger, at unge udvikler sindslidelse ved, at de kan søge inspiration og viden, som de aktivt selv kan bruge. Hos Ung til Ung arbejder vi på, at vores frivillige bliver opmærksomme på de ressourcer og de stærke sider, de har. Fordi vi er den overbevisning, at når du er ung og sårbar, så har du nogle kompetencer, som kan skabe en værdi for andre end dig selv. Vores frivillige hjælper andre, og dermed også hjælper sig selv.